Hola! Cześć! Musta! Ciao belli! Sawadika! Hello good! Udao! V-Styles Crew! Vi er mellem 19 til 25 år, og vi er 7 dansere, som kommer fra hele verden. Vi er alle sammen undervisere her på Styles Danseskole, og ud fra det, så har vi ligesom dannet os den her dansegruppe her. Styles Crew er en lille familie, hvor vi hjælper hinanden og mødes med hinanden efter eller uden for dansen, hvor vi hænger ud sammen. Lad være at grine derovre, mand. Det er fucking sværere, end I tror, mand. Vi har alle sammen stort set danset sammen i 2 år. Når vi danser sammen, så bruger vi jo hver især vores forskelligheder til at bygge en koreografi sammen. Selvom det er så forskelligt, så formår vi at sætte det sammen på den måde, at det passer sammen og bliver til et unikt show. Det var fandme godt sagt, bro. Wow. Love you, man. Udadtil så kan det godt virke, at vi er meget humble og ydmyg. Men når vi kommer på en scene, så ejer vi også scenen. Vi håber på, at vi kan komme mere ud i verden og blive mere kendt. What time is it? What time is it? Showtime! Fra det vilde, vilde vest, tag godt imod Styles Crew! One day, I'm gonna have the cowboy challenge.